vlogge! Velkommen i dag! Det er fredag. Mig og Freja, vi spiser slikker. Klokken den er ved at klokken er kun 20 minutter over 10. Det er vinterferie, jo, så vi må godt. Jeg var lige ude og prøve at lette dronen, inden Freja vågnede. Men det var simpelthen så tåget, man kunne ikke se en skid. Så jeg ved ikke, om det er nogle billeder, jeg kommer til at bruge. Det kan være, at de bruger mindesrummet, så det var rimelig svært at se noget på billedet i hvert fald. Men jeg tror, vi skal ud og gå en tur her senere. Men i hvert fald, velkommen til vloggen. Er du klar? Ja. Bibi. Vil du danse til den der? Ja. Nej, du danser så godt, skat. Baby. Ja, med baby. Ja. Det var hende selv, der satte den der på. Den var recommended til mig af en eller anden grund. Og så synes far, at den skulle da trykkes på. Hvorfor? Hej. Jeg kan slet ikke huske, hvad det sidste var, jeg filmede. Var. Hvorfor? Og det har nok været ja, til morges, for jeg har slet ikke filmet noget i dag. Freja og jeg er ved at være ude og gå ture, inden hun sov til middag. Og så da hun sov til middag, der faldt jeg også i søvn. Jeg mener, jeg ville redigere det, men der faldt jeg også lidt i søvn. Og så efter det, så så har vi egentlig bare leget og spillet spil og lagt puslespil og sådan noget. Så jeg har slet ikke, vlogget i dag i stort set. Sådan at det, vi dør sgu nok ikke af det. Lige nu der har jeg lige redigeret en af de videoer, jeg skal redigere til Benjamin Craner, til jer der spørger. Mr. Craner! Og når jeg så har den her renderet ud, skal jeg lige redigere en kort en mere. Og klokken der er faktisk kun 8:15. Og ikke den anden, den tager så sindssygt lang tid at redigere. Så det er, vi kommer nogenlunde i tid i seng i dag. Jeg skal lige redigere vloggen, og så regner jeg også lige med, at jeg skal lige ordne nogle ting. Jeg skal redigere lidt på det der show, eller det der guy, eller hvad hedder det, serie, så spørger Kasper. Og så skal jeg lige ind og pille med nogle flybilletter. Hvad er det nu? Han er ude, hvad pønser han på, fyret? Det finder jeg ud af snart. I morgen, der skal jeg til fødselsdag tidligt, så jeg skal op klokken 7. Så det kunne være meget rart, hvis jeg bare kunne komme nogenlunde tid i seng i dag. Lad os se. Jeg laver lige en opdatering, når jeg har redigeret de to videoer til Benjamin. Den ene, den er redigeret nu. Skal jeg redigere en mere, det har jeg lige sagt. Jeg vender tilbage. Og nu er jeg færdig. Nu har jeg lige fået lagt den sidste video op til Benjamin. Og alligevel, så er klokken 12 nu. Jeg kunne være færdig for en time siden. Det var bare fordi, der skete en fejl med den. Altså, ja, han overførte det hele via Dropbox, og så var der en fejl på det, han havde overført. Så var det ikke, altså, jeg kunne ikke gøre for det. Så han skulle optage det igen og sådan noget, så ja. Nu er klokken 12, jeg får redigeret vloggen, derfor slutter jeg den her nu. Jeg håber, I er nødt til at se med på den her kort vlog. Jeg ved ikke, altså, jeg fik ikke rigtig filmet noget i dag. Jeg har bare sørget for at hygge mig med Freja, det jeg har brugt hele dagen på. Så jeg håber alligevel, I er nødt til at se med, og så ses vi i morgen. Jeg skal mega tidligt op, så ja, lad os se, hvad det bliver af. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Tidlig. Jeg skal have noget søvn. Klokken er præcis 12 lige nu. Hej hej. Hvad nu med at skrive til mig, når jeg vlogger, mand?